Whenever one or more heavy rainfalls make the river swell, the sea trout become active. In the ocean and in the fjords, sea trout wait patiently for this rain to set in before entering the rivers. And the brown trout that have already entered the rivers will usually move even further upstream, and they'll start protecting the areas around the holding spots they've already claimed. In the days after the rain, the sea trout are active all day in shorter or longer periods of time. And this is when we fishermen begin our hunt. Whatever the conditions might be, you can obviously fish for sea trout all day. But when the water's clear and the river's low, the sea trout will be hiding deep underneath the banks most of the time. If day fishing is to be effective, heavy rainfall is a prerequisite. At least 10 millimeters of rain within a single day is necessary, and preferably 30 millimeters or more. This makes the river swell, and new fish will enter the river, and the fish that are already there will find their holding spots being challenged. The period after a downpour where it's effective to fish for sea trout during the daytime will last from 1 to 4 days, but this obviously depends on the specific river and the amount of rain. Here we see that the river is still murky after a downpour 2 days ago. The chances of catching a fish are good. Hugget lige hen ved brinken. Det er simpelthen så effektivt lige. Hold op. Yes. Den har godt nok viklet sig fuldstændig ind i linen. Den her fisk her, den huggede lige da jeg trak spinneren opad. Og det er meget vigtigt, når man afslutter sit kast, specielt opstrømskastene, men også dem, når man kaster over på modsatte side, at når man løfter spinneren opad, at man så lige holder spinneren stille. Hvis fisken så hugger der, så taber man dem ikke. Før jeg fandt ud af det, der tabte jeg rigtig mange af mine fisk, men efter jeg er begyndt at lige stoppe op med spinneren, lige inden jeg løfter den fri af vandet, og så lader fisken tage spinneren og vende med den, så får jeg faktisk rigtig mange af de fisk. Og det er lige præcis sådan, den her den huggede. Sådan en sving her, hvor at strømmen den går helt jævn i det. Det er sådan en rigtig godt sving, hvor at der kan stå mange fisk i. Hvis man har sådan en rigtig 90 graders sving, hvor det hele bare står og drejer rundt i, der kan fiskene de kan ikke finde ro, så det er ikke en typisk plads, hvor de står. Men sådan et her, hvor strømmen er helt jævn, det er et rigtig godt sving. Så er der fisk. Ja. Åh, den er flot. Ej, den er flot. Ja. Den stod lige hernede under planterne. Ej, den er... Ej, den vil bare ind under planterne igen. Ej, wow! Thank you.
Ej, det er træt sted at fatte der. Jeg kommer ud derfra. Hold op. Hold op, den fejlede godt nok hårdt. Det var da helt vildt, mand. Høj, jeg er helt forpustet. The fish is 63 centimeters long and weighs approximately 3 kilos. Den fisk, jeg har fanget nu, den huggede lige her i svinget. Lige her i udkanten af svinget, hvor vi har de planter lige hernede. Og den er hugget lige nede foran mine fødder, så det er meget vigtigt, når man går ned til åen, at gå meget forsigtigt, fordi fisken står altså helt inde ved en selv nogle gange. Og det jeg gjorde, det var, at jeg vippede bare lige spinderen ud foran planteren her, og så trak jeg den lige så stille forbi kanten her, og så huggede fisken. Så er der fisk! Ja! Åh, den er flot! Og det er et meget typisk sted her i svinget ved de planter her, der står fisk. Når der er kommet et godt regnskyl, og jeg tager ud og fisker havørre, så prøver jeg at tage ud på en dag, hvor der er drivende skyer. Der må gerne være sådan lidt vind, sådan at skyerne driver sådan lidt hurtigt. Og der må gerne være 50% skydække eller mere, så plejer jeg at tage ud og fiske havørre. Man kan også sagtens fange havørre, når det er helt skyet. Men jeg foretrækker, at der er drivende skyer. For hver eneste gang, der er en sky, der går fra solen, så får man en lille hugperiode. Hvis det er helt skyfrit, så er fiskeriet midt på dagen ikke særlig godt. Så plejer jeg at tage ud og fiske om morgenen i stedet for der vil fiskene stadigvæk gerne hugge, selvom det er helt skyfrit.